Hvis du ikke har set første sæson af Orkestret, eller måske lige vil have den genopfrisket, så tag en dyb indånding og se med her. Her er Jeppe Nygren. Han har fået nyt job i et symfoniorkester. Er han chef? Nej, han er souschef. Men han er alligevel meget respekteret af musikerne. Hammer godt. Gertrud er Jeppes chef. Har du nogensinde prøvet at røre ved et par kunstige bryster? Hun er en moderne og handlekraftig kvinde, der altid tager godt imod sine nye kollegaer. Hvad fanden laver du, dit svin? Jeppe er lykkeligt gift med Regitze. Jeg har et meget tidligt møde i morgen. Hun er jurist i huset og er glad for et enkelt glas en gang imellem. Sammen har de datteren Alma, der er en kvik og kreativ pige. Alma, det er altså ikke okay, det der. Men tilbage til musikken. Det handler jo om kunsten og orkestret. Her sidder Bo Høgsenhaven i den smukke koncertsal som den bitre anden klarinet, der mener, at han burde være første klarinet. Men på den plads sidder Simon. Alle elsker Simon. Måske lige på nær Bo. Ingen i orkestret kan rigtig lide Bo, men hans mor forguder ham. De bor stadig sammen, men har et sundt og godt forhold. Bos mor synes, at han skal være første klarinet, så hun kan ikke lide, at Bo fokuserer på andre ting. Der er bare det, at Bo er meget fascineret af cellisten Anastasia. Derfor vil Bo også rigtig gerne vide, om hun spiller nøgen på sin cello. Have you ever played your cello naked? No. For han spiller selv nøgen på sin klarinet. Det skulle Bo nok ikke have spurgt om. Hej Bo, jeg hedder Mette, og jeg er erhvervspsykolog. Nogen, der også godt kan lide at være delvis nøgne sammen, er Simon og Regitze. Det opdager Bo. Og så opdager Jeppe det. Nu har de to noget til fælles. De vil begge af med Simon. Jeg har muligvis en idé til, hvordan vi kan iværksætte en vanvittig diabolsplan, hvis jeg selv skal sige det. Hvad er planen, Jeppe? Jeg har en elev om en halv time. Nå, kan du have den nu? Ja, tak. Nå, ja. Men det er desværre ikke helt så nemt. Til jul kommer sandheden uheldigvis frem foran alle. Slut du mig! Også Simons kone. Hvad fanden er det, man forventer, når du ligger og boller med min kone? Har du knippet hende? Det bliver hun lidt sur over, så goodbye, Simon. Men hvordan kommer det til at gå med Jeppe og Regitze? Jeg tror, vi skal gøre det. Vi flytter hver til sit. Og lykkes det endelig Bo at blive første klarinet? Og måske finde kærligheden med en kvinde, der ikke er hans mor? Følg med og find ud af det fra den 12. april, når den nye sæson af Orkestret har premiere.